for. Let's try. Der var gode ting i starten der, lagde mærke til den der. Den er fed. Ja, og så kan den nemlig lige nå at stoppe, så et slag kommer, og så videre igen derfra. Ja. Pretty good. Lige der må den godt blive helt vild og vanvittig, ikke? Der laver den sådan noget, som er... Altså, ja, det var ikke planlagt. Det, altså. Ja, det var det helt sikkert ikke. Og det er fedt. Skal vi sige, at vi har soloen? Den er der. Det er den. Og hvis ikke, så ringer jeg til dig igen. Jeg ved, hvor du bor. Ja. Ja. Hvad tænker vi? Jeg tænker, det er meget tæt på... Det er sgu meget godt, den kom på. Ja. Er den ikke meget? Jeg tror, den er rigtig. Hvad siger du til det? Det var dejligt. Det var fedt. Det var funky. Ja, det var varmt. Ja. Og se mine fingre, mand. Ja. Au! Ja. Kom på en opgave. Ja, det er det. Det er fantastisk. Bare, tag mig sammen. Ja. Tak for hjælpen. Vi ses. Fantastisk.